De rige fik mere og mere indflydelse i romersk politik. Det skabte problemer med datidens korruption. Efter Caesars død indførte kong Octavian et system, der skulle sikre stabile og retfærdige forhold. Octavian var konge efter Caesar og ejede alt hans magt og storhed. Han havde følte blandt andet, at hele Egypten var hans personlige ejendel. Men for at holde sig gode venner med overklassen, valgte han dog ikke at indføre total enevælde. Han blev sågar tildelt en ærestitel som Augustus. Det er ophøjet. Augustus indførte en administration, som skulle vedligeholde lov og orden i landet, og efter hans død blev denne administration siddende. Han blev også guddommeliggjort efter hans død, ligesom Caesar. Den kejser, der kom til efter Augustus, som var Marcus Aurelius, kunne dog ikke opretholde den samme fremgang som hidtil, og blev derfor myrdet af sin livvagter. Efter Augustus var der ikke rigtig nogen kejser, der kunne leve op til hans standard. Selvom alle indbyggere blev tildelt romersk borgerskab i 212 efter Kristus, var det dog ikke muligt at redde det nedbrudte samfund.